Hej og velkommen her i min have denne mandag den 8. april på en solrig dag. Det er jo lang tid siden jeg sidst har vist noget fra haven, og i dag synes jeg lige I skulle se hvordan mit lille vinterorangeri, eller hvad vi nu skal kalde det, har klaret overvintringen af alle mine planter. Det er selvfølgelig lidt sådan en Storm P-løsning, men i sidste ende så er det jo min garage, hvor jeg for enden har lavet en afskærmning med bobleplast. Og på den måde så fungerer hele min garage faktisk som overvintring. Væggen I kan se her, det er min nabos væg, og min egen væg er her. Det har faktisk betydet, at hele denne vinter, som har været grufuld lang, synes jeg, og også yderst kold, har jeg faktisk ikke måttet supplere med varme herude en eneste gang overhovedet. Den passive varme fra husene og så bobleplasten har været nok til at holde området her frostfrit. Og jeg synes, at de fleste af mine planter ser bedre ud, end de plejer at gøre, når de har været i drivhuset. Her kan jeg se, at min rosmarin den er fyldt med knopper, og den springer ud med blomster inden for de næste 10 dage, vil jeg regne med. Ellers har kulden jo gjort, at optimistisk som vi jo er, så planter vi jo til med forårsplanter her, både stemmer og hornvioler. Men altså, jeg har måttet sætte dem ind i drivhuset her igen, eller simpelthen fordi de kan jo ikke klare, når der er frost på minus 5 og 6 grader, som vi har haft her op til flere gange. Hortensierne, der står her i mine franske potter, de mener virkelig, det er blevet forår, og de har virkelig lagt til. Så må ikke de kommer i blomst her, inden vi når sådan starten af juni, hvis det fortsætter på den her måde. Ellers så herinde kan I lige ane mine palmer. De er jo 2,5 meter høje, så jeg har gravet en halv meter ned i jorden i garagen her, sådan så de lige kan komme ned med potten, og på den måde kan de lige akkurat stå herinde. Ellers i efteråret, der tog jeg en masse lavendelstiklinger af de forskellige lavendler, jeg jo havde bestilt fra Holland. Og her der kan I se, at der er selvfølgelig nogen, der er kommet bedre end andre. Der er nogen, for eksempel den her, der hedder Soyos. Der er kun en enkelt, der har slået rod ud af 15, men på flere af de andre, der ligger man omkring de der 50-60%, der har slået rod her over vinteren. Og de er i god vækst, så må ikke jeg skulle blive leveringsdygtig i en 300 små nye blandede lavendelplanter her i det kommende sæson. Hernede kan I se, der er mine rosenstiklinger, jeg også har lavet. Det var noget, jeg havde læst inde på, jeg tror det var Kant selv, Blogspot. Det er Ditte, der har den. Skrev lidt om at lave stiklinger af roser, især hvis man brugte roser, der voksede på egen rod. Og det er så det, jeg har gjort. Jeg har den, der hedder Filigon de Gislaine, og den vokser altså på egen rod, og derfor velegnet til at lave stiklinger af på egen rod. Det er desværre ikke alt, der har klaret sig over vinteren. Jeg havde en enkelt potte med rosmarin her, som jeg overså undervejs, og derfor er den altså tørret ud, og den står vist ikke til at redde på nogen måde. Men hvis vinteren har budt på et enkelt tab, så synes jeg faktisk, det er meget acceptabelt i forhold til, hvor galt det kunne være gået. Jeg vil lige tage en tur ud i mit lille drivhus herude. Som I kan se, ligger sneen her stadigvæk, og landskabet minder mest om den sibiriske tundra. Det er mærkeligt at forestille sig, at det alt sammen skal blive grønt og frodigt igen, forhåbentlig i løbet af den næste måneds tid. Og herinde har jeg overvintret alle mine buksbomstiklinger, som jeg også lavede i september. Og på den her tid sidste år, der var ferskentræet i blomst, og som I kan se, så er der lang vej endnu. Alle de her buksbom, der står hernede, de er klar til at blive plantet ud. De har deres anden sæson bag sig nu, og skal sådan set bare plantes ud på det blivende sted. Det ville være en fordel, om jeg havde lidt mere plads. Her kan I se buksbomstiklinger på deres 4. sæson, og de er også plantet midlertidigt ud her i et af mine
babybede, om man vil. Og de hollandske lavendler, ja, nu må vi se hvordan de har klaret vinteren. De står jo i en let højbed med en blanding af sand og muldjord, så forhåbentlig burde de ikke være druknet til trods for al den vand og frost, der har været. Med disse skønne og lidt forårsagtige billeder vil jeg ønske jer en